Sig! Nu! Vi er på vej til Sverige! Hvor er instrumentet, Hård? Mine damer og herrer, mig og Ian, vi har gjort det uundgåeligt. Det er udfordrende at arbejde med det. Det er sådan lidt krævende, og vi stiller også store krav til os selv, at vi sidder og producerer så mange numre på så få dage, som skal være gode. Altså det her skur, der var herude, det var det gamle tishus faktisk.